Hej. Hej. Velkommen til Fritidskanalen. Ja, velkommen. Ja. Så står vi nede ved NBC i Jels og har fået lov til at filme den her Gotti-line, Siena. Ja, den sidste nye. Så den vil vi lige fremvise og vise jer, hvad sådan en den kan. Ja, så hvis I er interesseret, så kom med. Jamen, vi starter her. Som I alle sammen kan se, så en af nyhederne, det er så en Ford. Normalt så kører den på Citroën, sådan en Gotti-line her, men nu er den kommet med Ford. Der er kommet ekstra pakker i, blandt andet en af de ting, jeg kan nævne, så er der ekstra forstærkning i fjederne foran. En af pakkerne, der er med, den er så også med i prisen her. 170 heste, automatgear, der er næsten alt. Det virker til at være en rigtig god bil. Vi prøver lige at gå videre med den her. Vi kan så se her, som en af de første skab, at vi ser her, så har vi gaskassen herinde. Til to flasker. Og har vi døren her med en, et fint vindue i. Det er simpelthen det er genialt, de sætter vinduer i. Men så er der en ting mere. Det er, at selve døren her, der er så stoppet på heroppe med en, sådan en dæmper. Så døren stopper der. Men der er centrallås i døren også. Og synes, det er genialt, de har lavet det her, fordi normalt så kigger vi jo altid lige efter herinde. Er der en ledning, der går ind? Men centrallåsen her er simpelthen lavet med kontakter, så man slipper for den her ledning. Så det synes jeg, det er første gang, jeg ser det. Det kan godt være, at det ikke er nyt, men det er første gang, jeg ser det. Så har vi så toilettet her. Fin toilettank. Almindelig størrelse, som I kan se. Og vi har herhenne i bagenden, der har vi en kæmpe garage. Jeg ved ikke, om der er lidt lys derinde. Og som I kan se herinde i garagen, kan jeg da lige prøve at kigge ind her. Så har vi skabet her, der er nok lidt mørkt derinde, men det er faktisk skabet inden fra bilen af. Der står så et batteri derinde, forbrugsbatteri, plus at vi har heroppe, den kan ikke åbnes herudefra, men der er låge her, så man kan komme ud i garagen også. Og den sidste låge, vi har herhen, bærest i vognen derhen, det er så ind til fyret. Og der kan jeg så lige nævne, det er det nye dieselfyr fra Truma med elstav i. Så det er tror jeg på, er bedre end det gamle Truma-fyr. Men det er dieselfyr, og der er varme på bilen derinde nu, og vi må sige, det er dejligt lunt derinde. Den kan nok varme op. Så vil jeg lige sige her om bagpå også. Der har vi bakkamera, så vi kan følge med i og bakke ind til de forskellige ting. Og her på den anden side her, der har vi ikke så meget. Vi har selvfølgelig lågen her. Også et temmelig store låg, 95x110 mener jeg, at de er. Her udstødningsrøret for varmen. Her kan vi sætte strøm til. Og her det er vandforfyldningen. Og som vi alle sammen kender på de her varevogne her, så er det jo så diesel og AdBlue ind i tankdækslet der. Men det var så lige hurtigt, hvad der var udvendigt på den her Gotti-line. Og det er en Gotti-line Siena 395. Den er 7,40 meter lang, 2,32 meter bred og 2,90 meter høj. Jamen, så kravler vi lige ind til Jette og ser, hvor hun er henne. Jeg vil først lige vise skraldspanden i døren her. Og så fik jeg ikke lige vist her med, at der er selvfølgelig plissé i i døren her også. Det virker til at være en god, tyk, robust dør. Og så er den dobbelt hængslet. Og det er jo fint, den trækker tæt til, sådan at der ikke kommer falsk luft ind, når man kører. Så det er dejligt med to. Lad os lige se, hvad Jette laver herinde. Jamen, jeg sidder og beundrer det herinde. Det er jeg synes, den er så flot. Og jeg kan jo godt lide, lys det op over, og så de her dybe skab.
hvor der er en lille kant her, der kan virkelig være meget henne. Det må jeg sige. Der er også tre hængsler på. Ja, der er. Der er altså virkelig stof herover. Det luner jo også bare i sig selv. Jo, godt nogle gode madrasser. Så er der det her vindue her, hvor man kan sætte sådan en maxfan i. En 40-40? Ja. Det passer lige til maxfan. Ja, det gør. Og det er jo godt. Genialt. Ja. Vinduer jo med rullegardin og fluenet. Ned fra og op, og ja. Det er ligesom, vi også gerne vil have det. Nogle søgardiner her, det synes jeg jo, det er hygge også jo. Det er hygge. Ja. Og vinduer i begge sider. Ja. Og man kan sige, der er jo så plads til et fjernsyn der på væggen, hvis man vil have det. Der skulle nok kunne hænge et fjernsyn der, ja. Ja, det vil jeg mene. Det vil jeg mene. Så dejlig brede seng, der kan... Jeg har målene på sengen, det er 91 gange 80. Ja, den er stor. Så det er store. En god brede seng. Ja, det er det. Det er det. Som vi snakkede om. Må jeg først lige høre inden, at de der lampetter, jeg har set derovre i hjørnet, ja. Er der USB-stik? Ja, det er der. Er der det? Ja, der er. Der er USB-stik. Det er der. Og tænder og sluk. Ja, ja. Smart. Ja. Og som jeg sagde før, med det skab, du også har i gang i ude i garagen, så kan man åbne herude til. Kan man lige åbne ud til garagen? Ja. Altså, det er snildt, hvis man skal have vasketøjskur eller noget. Ja, der lige står det her. Kan du lige smide det ud i? Ja. Ja. Og så har du en rum her også jo. Dybe rum. Ja, det er godt nok et dybt rum. Ja. Prøv lige at stikke hånden i. Jamen, det kan jeg godt. Bang. Så vi lige fornemmer. Jamen, den er meget dyb. Ja, det er da lige før jeg kunne kravle ned i det. Ja. Nej, men det er virkelig dybt. Og hvad siger den her? Den er også dyb, så... Ej, lidt knap så meget. Men der er plads. Og så har vi dem her. Ja, det var det store rum, vi også kunne komme til ind fra garagen. Der står forbrugsbatteriet, så det er inde. Ja. Ja, kunne man måske godt lige få bygget en lille kasse henover, så man ikke kommer til at kortslutte poler eller noget. Det kunne man sagtens. Det er stort. Det er virkelig stort. Meget stort rum. Ja. Og jeg tænker lidt, at der må være noget herovre også. Ah, det er også stort jo. Hold da op. Ja, på. Ja. Pokker det. Ja. Nøj, det er stort. Ja. Der kan du godt være væk længe. Nå. Der kan jeg faktisk selv ind og gemme mig. Pakke. Ja, det kan du også. Du kan jo pakke helt dit hjem i det. Ja, det kan man, ja. Og så er der her til bøjler. To stykker af det. En lille bøjleskab. Er der også bøjler for den ene? Nej, det er hylder. Der er så hylder i det næste skab. Ah, det er virkelig. Den er jeg imponeret over alt det plads. Det må jeg sige. Og så har vi jo en kæmpe brusekabine herinde. Nu tager jeg lige mine sko af. Og så kan I se, hvor meget plads der er henne. Det er helt vildt. Virkelig højt herop, og der er bredt, man kan dreje sig. Og, jamen altså, det er perfekt. Og så har vi jo den herop, så man kan tørre nogle... Tørre tøj. Jeg kan se, der er ikke vinduer eller noget andet, men der er en tvangsudluftning derop, kan ja. Jeg se. Ja. Så man kan få fugten ud. Ja. Så kan jeg jo lige prøve at lukke den låg her. Ja, der er masser af plads herude. Ja. Altså, prøv lige at se her. Alburum og... Jamen altså, du kan da sætte ned på den lille hernede og... ja, jamen, jeg er da helt imponeret, mand. Når jeg tænker på vores lille bagrum, ikke? Jo. Så er det her jo genialt. Ja, lige før vi kan tage bad begge to samtidig. Ja, det er da lige før. Ja. En anden ting, jeg synes, der er genialt, det er jo, hvis jeg vil i seng før dig, eller du vil i seng før mig. Jamen, ved du hvad? Så lukker vi jo lige af her ud til stuen. Og så har vi alt det her for os selv, og toilet og bad. Prøv at komme og se bag. Det er jo så også godt, når man skal klæde om og diverse. Ja, efter badet jo, ikke? Ja. Men også her, du kan... Den her, den er jeg jo meget glad ved, den vask her, du kan få hovedet ind over, og... skal vi lige se?
der er en kontakt herop, som jeg også synes er vigtigt. Til hårdtørret deslige? Ja, barbermaskine. Materet vindue. Ja. Jamen altså. Kan jeg så lige fortælle, når vi nu lige har vasken her med vandhænen, at det er med trykvandspump. Så vandet kommer med det samme. Ja. Og her, plads. Ikke? Virkelig plads. Ja, kan man også. Må jeg prøve at lukke døren? Det er jo, hun lukker bare. Kan du være der? Ja, det kan jeg. Jeg behøver ikke engang dreje rundt. Jeg kan sagtens være her. Og prøv lige at se alt det skabsplads herinde. Hold da op, ja. Det er da vildt. Ja. Hvad med op til alle dine kram ting og sager oppe i det skab? Jamen, det har jeg jo lige vist dig. Nå ja, det har du da. Ja. Det var det, jeg ville have søgt kontakten. Se, ja. Der var kontakten jo. Ja. Nu må du prøve at følge lidt med. Ja, det er jeg nødt til. Ja. Ja, så er vi jo i køkkenet jo. Dejlig bordplads. Dejlig store, runde vask. Og så er der to blus her. Det er genialt. Ja. Altså, og der kan virkelig stå store gryder der. Ja, det kan der. Man kan jo også være fem i midten jo. Jo. Så det er jo store gryder, hvis man skal lave, ikke også? Ja, der så er fem selvpladser i bilen. Ja, det er der. Jeg vil lige se, hvor meget plads der er heroppe i. Masser af plads. Ikke også? Jo. Og igen den her kant. Man kunne, hvis man lige eventuelt sætte en ekstra hylde op. Men det er masser af plads i den her. Der var fint ambiente lys i rummet, ja, synes jeg. Ja, det er der da. Fine skuffer. Det må man jo så sige. Og så her. Prøv lige at se. Et genialt skab. Med udtryk? Ja. Ja, det er. Ja, der kan altså også være mange fine ting. Det er smart lavet, at man, ja, kan det trække det ud, så, ja, man kan komme ind bagerst i skabet. Lige nøjagtigt. Kæmpe stort hernede også. Uden at vide det, så kunne jeg da forestille mig, at der kunne stå en gasbageovn der. Men det er ikke noget, jeg ved. Eller er det måske over i den anden side? Ja, det ved jeg heller ikke. Og så har vi et køleskab her jo. 150 liter, tænker jeg. Godt bredt. Og der kan herovre, der er også bredt, så vi kan have mælk og sådan noget stående. Ej, det er fint. Og så er der jo også en lille fryser her. Ej, den er da stor. Hold op, ja. Ja. Jeg tør næsten ikke at sige det, men kan der ligge en halv gris? Tæt på. Ja. Og et kæmpe skab her. Ja. Kæmpe, kæmpe. Det er godt nok stort. Prøv lige at se her. Ja. Ikke også? Hold da op, ja. Ja. Og så er der foven også. Ja, der kan du jo også have noget op. God plads. Men jeg tænker også, at det her, det kunne være noget aflægning for den her hænke. Og nu kan jeg engang sige det. Hæve sænkeseng. Ja, der var den. Ikke også? Så kan man jo lægge noget af det her op. Ja. Det er jo faktisk meget smart. Det kunne være, at jeg lige skulle prøve at se, om den, vi kan få den lidt ned. Så skal du lige passe på højden derovre ved dig. Prøv lige at se her. Kan du nu komme op og filme det? Ja, du kan lige køre den en lille smule længere ned. Der. Hvis du stopper der, så kan jeg lige. Ja, der er også god plads. Der kan sagtens sove to voksne heroppe. Absolut. Uden problemer. Ja. Der er også med spot heroppe og USB-stik. Ja, og som jeg sagde før, aflægning heroppe. Det kunne sagtens være til det, ja. Ja. Det tror jeg. Det er ikke dumt. Skal lige se. Og så er det med lamelbund også, og så de her til at sætte op, hvis det er børn, der sover op, så de ikke falder ned. Og man kan jo gøre det, at hvis man kun er sig selv afsted om vinteren, kunne man jo tage madrassen ud og lægge tøj i også. Men altså, det er jo ikke nødvendigt med alt det skabsplads, der er her. Nej. Vel? Nej, det er det ikke. Nej. Kan vi lige se styringspanelet heroppe. Gotti-line, så vi har her. Dieselfyret, der bliver styret her med iNet Ready. Og her har vi temperaturføleren. Og så deres meter her. Touch slukker alle lyset. Udendørslamp. Informationspanel og 12,9 volt på bilen og sådan noget.
virkelig lækkert panel. Så kan jeg se, at der er temmelig stort sæde, lige når vi kommer ind for døren. Ja, og et skab hernede også. Ikke så stort, men der er der lige lidt plads. Der er lidt plads. Det er så det sæde, der kan vendes rundt, så man, det er den femte seleplads. Ja. Det er det. Og et dejligt bord. Det er et fint stort bord egentlig, det er. Ja. Ikke? Og jeg kan godt lide herovre, der er lidt stof på. Ja. Det er heller ikke, når man sidder og snakker ind i den og sådan noget, det er selvom vognen er tom, så er det jo ikke sådan en rundklangsvogn. Nej, altså, overhovedet ikke. Den er godt afdæmpet. Men der er jo også det, at når du sidder helt derovre, hvis du også vil have noget mad, så kan du jo trække bordet ud. Jeg kan lige tage kameraet, så kan du da lige prøve at vise, hvordan det fungerer. Trækker man lige ud her. Sådan. Så er der plads både til personen, der sidder her, men også personen, der sidder herovre. Ja, smart. Og trækker det ud. Og så er det væk igen. Ja, det er smart. Genialt. Og nogle ekstra hønder her, kan jeg se. Ja, så man sætter lidt højere. Så kan man komme lidt højere op. Det er da ikke dumt. Nej, det er det ikke. Nej. Kan man sige, at heroppe foran, der er også meget aflægningsplads. Virkelig meget plads. Når man sådan kigger rundt. Og så kan man så se, der læsespots her i siden her. De viber godt nok op af lige nu. Men der er USB-stik i dem også. Så der er også mulighed for at lade sin telefon og iPad og hvad man ellers har, kameraudstyr og sådan noget op. Og så her er kendetegn for Ford-bilerne, at der er magasinering deroppe også. Det kunne være telefoner og kort og bøger eller hvad man nu har med. Rejseguider. Slik. Oh, ja. Her kan man så sige, at der sætter jeg faktisk et ret godt sted. Man sætter faktisk rigtig behageligt også med den der ekstra hønne, som er med, man kan sætte på. Faktisk rigtig lækkert. Men til bilen, Ford-bil, et lille læderret. Dejligt at holde ved, det er ligesom at sætte i en personbil. Ret betjent med telefoner diverse og kørecomputer. Sæt den til 90, så du kører 90. Automatgear, Fords 6-trins automatgear. Det er virkelig, det kører godt. Jeg har været ude og køre i en Ford-bil. Så har de også lavet den her liste ekstra heroppe. Man kan slå ned og pakke sammen, hvor man kan have sin telefon eller iPad eller noget stående i her til vejvisning. Der er så kommet en mindre radio i, hvor man kan så sige, hvad så med bakkamera og sådan noget. Det har de så lavet heroppe, som et bakspejl. Der sætter bakkameraet. Som jeg viste jer bag på bilen, det sætter det op. Så det er måske meget smart, at man lige kigger op, som man vil gøre i et bakspejl. Så jeg har aldrig prøvet det, men det ser umiddelbart fint ud. Det er en stor skærm, og det er så overblik. Der mangler sådan set ikke noget i udstyrspakken. Heroppe foran har man også mulighed for at lægge ting og sager fra sig, hvis man vil det. Plus at der herovre er et 12-voltstik. Som man kan se her, og man kan sætte sin telefon til ladning og sådan noget. Og der er faktisk rigtig meget plads til at sætte i sigerne med sodavand og kaffe og hvad man ellers har. Der er god plads over i begge sider til det også. Så alt i alt er et lækkert førerhus. Jamen Jette, det var så sådan en Gotiline Siena. Ja, fantastisk, synes jeg. Hvad er sådan en generelt overblik over den, synes du? Eller jamen ja, altså... Rigtig godt med skabsplads og luft, når man sidder her og går rundt, og dejligt badet, og man kan lukke af, og jamen, der er mange fordele, synes jeg. Og man kan så sige, en rigtig stor fordel, det er den køreklare vægt, der ligger på 29,50, ja. Så der er jo masser, at du kan fylde i, masser af frivægt, du kan fylde i, så, op til 3500 år. Så. Skaben er ikke helt omsonst. Nej, det er det altså ikke. Den kan virkelig bære noget ekstra vægt. Det kan den. Det synes jeg er rigtig godt. Men som du selv siger, det er også, at der er meget plads inde i vognen. Man kan sagtens komme forbi hinanden og sådan nogle ting. Ja, herinde. Ja. Og så. Farverne og sådan. Jeg synes, det er en meget hyggelig vogn. Ja, flot interiør. Ja, og pæne jamen, gardiner. Altså, der er ikke noget dårligt at sige. Det synes jeg ikke.
hygge med gardiner, og jamen altså, det er jo også. Ja, ja. Det kan ja, ja. Jeg jo godt lide sådan noget, ikke også? Vi ja. Kender nogen, der ikke kan lide det, men sådan ja. Er det jo ikke også. Man er jo forskellig. Det er lidt for en virksomhed. Og så synes jeg altså, det er nogle, ja, det er fine farver. Ja, det synes jeg også. Ja. Altså, den er virkelig hyggelig. Ja, det er den, og jeg prøver lige at kigge, altså. Når man ja. Så lige får sine ting ind og sætter sit præg, ikke? Det gør jo. Jo også noget, jo. Det gør temmelig meget, ja. Ja. Det gør det. Plads i køkkenet og... Jamen altså... Men så spørgsmålet, kan den købes for penge? Ja, det ved jeg, det kan den. Det men... kan den, og du kan få den inden for en måneds tid også. Der er fin levering på, og hvad koster den? Den koster 893.112. Og det er som den står her, jo. Med alle ekstra pakker? Ja. Ja. Alt som alt det, vi har vist. Alt er inklusiv? Ja. Forbrugsbatteri og ja. Ekstra for, ja. Forstærkning og i fjeder. Så du kan nå at komme på sommerferie i den? Det kan vi. Ja. Jamen, det var så vores lille fremstilling af den her Gucci Line Siena ja. 395. Ja. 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 Så den vil vi slutte her, så vil vi lige lægge nogle billeder ind her. Sådan highlights, eller hvad skal man kalde ja. Det? Ja. Så kan I se dem. Ja. Og vi kan da også lige nævne, at den kommer med på messen her i Herning. Ja, det gør den. Så der kan man også se den. Så der kan man også se den. Ja. Hej hej. Hej hej.